fordi der skulle man fokusere på genstanden. Og så plejer jeg at sige, at hvis man ikke kan styre sig, så kan man jo læse teksten. Ja. Og den er så fleksibel, altså hvis man er nærsynet, så kan man jo trække den tæt på, og den langsynede, så kan man holde langt væk. Det virker faktisk ret godt. Det er meget smart, det jeg skal sige. Og Mosud er jo så ikke den eneste, der arbejder med det. Du er sådan det, der styrer det hele her. Ja. Men lige om på den anden side, der har vi Ole, som er frivillig her. Og Ole, hvad vil det sige, og hvad er det, du hjælper med her på Mosud? Det er, som der blev sagt, det er som på stue, ikke? Og det gang, vi har haft udstillinger, så nogle af skaften, de sidder rigtigt. Ja. Så det er det egentlig, hvor så vi er almindelig interesseret i historie. Ja, fordi hvorfor vil du gerne bruge din fritid ved at hjælpe på museet? Fordi jeg interesserer mig for historie. Ja. Du skal høre de debatter, vi indimellem har. Ja. Hvad går det på, så hvad kunne det være? Jamen det er så alt muligt, fordi det jeg har været meget ude i mit liv, jamen har set, jeg har stort set aldrig været herhjemme, hvor jeg så har selvfølgelig noget information og noget erfaring udefra. Ja. Så det fik du med? Og ja, jeg har jo en ligesom dig, det er spart mig, hvis det. Nå, ja. Det gør du modsat, det måske. Ja. Nå, så det er godt. Ja, og vi skal jo så lige, jeg skal lige for I har også noget helt unikt her på museet, I har en særudstilling. Ja, det er jo sådan nogle ting med det, der skal klargøres til det her, der er en stor udstrækning. Det er jo rigtig meget af det jo. Ja. Fordi der er altid nogle specielle ting, som skal lige op og stå, og det er jo ikke lige at gå hen til Iskamp købe det der, og det koster jo. Så det skal laves? Det skal laves, ja. Og helst på en måde, så det virker attraktivt. Ja. Vi kan alle sammen få en flad væg, eller det. Så lige finde det rigtige modul til at sidde med dagen skal til at opstå på at gøre sådan, der er ikke. Så vil vi gå ind og kigge på særudstillingen herinde.